メリークリスマス。With Ina Reese Hansen, CS Live. Hej. Hvordan skaber du selv din virkelighed? Det bliver meget ofte sagt, det her med, at vi kan selv bestemme humøret for i dag, og vi kan selv bestemme vores virkelighed, og vi kan selv styre vores liv og sådan noget. Men kan det også det? Det er noget, jeg har leget med i lang tid nu, og jeg må sige, ja, det kan det. Men det kræver simpelthen, at du vil omlægge nogle af dine vaner. Lad være at omlægge dem alle sammen på én gang. Tag en enkelt af gangen, eller nogen kan tage to, tre. Det er meget forskelligt, hvordan også, at vi ligesom reagerer på det der med at skulle lægge en vane om. Jeg har øvet mig så meget nu, at jeg kan tage en beslutning, og så kan jeg næsten omlægge min vane med det samme. Der er selvfølgelig nogle steder, hvor det kan knibe mere end andre. Så er det måske fordi, at min interesse for at omlægge lige den vane, ikke er så stor. Jeg ved godt, jeg skal, men jeg har egentlig ikke helt lyst. Hvis jeg går all in på det, så kan jeg ret hurtigt ændre den. Og hvis du vil lære noget af det, så skal du bare sige til, så jeg er mega klar med at dele min viden med dig. Ikke kvitterfrit, men til en helt okay pris. Det er helt op til dig. Vil du ændre noget i dit liv? Vil du have et lidt mere let liv, glad liv? Ja, så sig til. Jeg ved, det kan jeg så gøre. Så lad mig. CSL. Hansen, CS Live.